Velkommen til Skabos Hus her i Nyborg. Her tilbyder vi STU, en 3-årig særligt tilrettelagt ungdomsuddannelse. Unge mellem 16 og 25 år kommer her på uddannelsen. Her på den almendannende del lærer vi for eksempel om politik, livshistorie, budget og økonomi. Vi tager os ud på forskellige virksomheder og får en fornemmelse af, hvad de laver der. På studierejser lærer vi om forskellen på dansk og andre landes kultur. Her på træværkstedslinjen underviser vi i forskellige typer af maskiner. Der laves både produktion og individuelle opgaver. Her på den kreative linje og butikslinjen undervises der eksempelvis i syning, vævning, glas og kunst. Vi passer også butikken. Her sælges der ting fra de forskellige værkstedslinjer. På IT-linjen undervises der i computer. Der undervises for eksempel i, hvordan man lægger emner ind i vores webshop. Og der arbejdes med at klippe film og billeder. Her på linjerne omkring landbrug og park arbejdes der blandt andet med pasning og fodring af køer. Vedligehold af elhegn og folde til dyrene. Der arbejdes også med traktor, pløjning og såning. Her i drivhuset laves der grøntsager. Prøv at se her. Den smager godt.
brøndeproduktion arbejdes der med traktor og anhænger. Der tages for eksempel afsted til skoven og arbejdes med fældning af træer og motorsav. Der læsses på vognen, hvorefter der køres hertil, hvor træet læsses af og kløves. Og gøres klar til, at kunderne kan købe det. Prøv at se. På køkken-café-linjen undervises der i madlavning. Eksempelvis salater, varm mad, bagning og sund kost. Der undervises også i hygiejne, temperatur og hvor længe maden skal være i ovnen. Der er også mulighed for at komme på AMO-kursus. Hvad kan der laves i fritiden? Jeg kører på knallert og besøger venner. Vi spiller computerspil sammen. Nyder at spise aftensmad sammen. Hygger os og tager i byen og kigger. Der er botræning 1 gang om ugen. Eleverne lærer om, hvordan man laver mad, handler ind, om rengøring og økonomi, sådan at de i fremtiden kan være mere selvstændige. I fremtiden vil jeg gerne flytte til Sverige, op til familien. Jeg vil gerne tage en rigtig uddannelse i Sverige og gennemføre på svensk tegnsprog. Bagefter vil jeg arbejde for min onkel som tjener. Og med mad og tjene en løn. Når jeg er færdig med STU om 1 år, vil jeg måske gerne på produktionsskole i Kerteminde eller Odense. Det er en slags skole, der hedder en produktionsskole. Formålet med den 3-årige ungdomsuddannelse er, at eleverne tilegner sig nye kompetencer og afklarer, hvad der skal ske i fremtiden. Nogle kan få almindeligt arbejde, andre kan tage en anden ungdomsuddannelse, beskyttet beskæftigelse, flexjob eller skolejob.